Vi skulle ud fra målinger ved hjælp af stopord beregne 2 forskellige bevægelser for stedfunktioner. Vi har løb 1 og løb 2. Og det er det, de her 2 grafer illustrerer. Vi har graf 1, hvor person 1 startede ud med at løbe 2,5 meter på 0,8 sekunder og et eksempel 10 meter på cirka 2,4 sekunder. Det er person 1. Så har vi person 2, den røde graf, hvor startede også med at løbe 2,5 meter. 2,5 meter på, hvis vi siger 5 meter her, på 1,2 sekunder osv. Ud fra de 2 grafer kan vi konstatere, at person nummer 2 har en højere hastighed end person nummer 1, det vil sige den grønne graf. Nu har vi kigget lidt på graferne, og vi har sammenlignet de 2 grafer. Hvis vi nu går ind og kigger på, hvad vi ved fra matematikken om lineære grafer, så vil vi sige, at f af x er lige med a gange x plus b, der definerer en lige graf. Hvis vi så går ind og kigger på, hvad betyder de forskellige tegn i den her definition af en graf, så vil vi sige, a, det er hældningen på grafen, gange med x, som er variablen, plusset med b, som er skæringen på y-aksen. Det kan vi så bruge til at sammenligne og finde ud af, hvad er gennemsnitsfarten, og hvor er vi egentlig startet henne, fordi oftest vil man ikke starte i 0,0, fordi det er svært lige at måle af, når du står og skal løbe. Så det kigger vi lige på. Med funktionen fra før i baghovedet går vi ind og kigger på de 2 ligningers funktioner. Vi ser her forløb 1, det er den med de grønne trekanter her. Den har en a-værdi på 4,2936. Og vi ved, at hældningen, når det er en lineær linje, er lige med farten, og i det her tilfælde gennemsnitsfarten, fordi de ikke ligger på en helt ret linje. Så vi ved, at gennemsnitsfarten for løb 1 er 4,29 meter i sekundet. Hvis vi så går hen og kigger på det, jeg snakkede om før med, at b-værdien var skæring på y-aksen, så kan vi se, at vi ikke helt startede ved nulpunktet, men tilnærmelsesvis jo. Hvis vi så går op og kigger på løb 2, så kan vi igen kigge på hældningen, som vil være farten, altså gennemsnitsfarten, fordi at punkterne på løb 2's linje heller ikke ligger helt lineært. Gennemsnitsfarten er dermed 5,26 meter i sekundet for løb 2. Og her kan vi også se, at vi heller ikke har startet helt i nulpunktet, men vi er dog lidt tættere på. Dermed er vores konklusion, at vi har fundet en gennemsnitsfart på 5,25 meter i sekundet for løb 2 og 4,29 meter i sekundet for løb 1. Og det er jo altså kun gennemsnitsfarten. Man kan jo også finde farten mellem 2 punkter, som vil være mere præcis end gennemsnitsfarten selvfølgelig. Og det gør vi lige om lidt. Vi har så beregnet farten på et vist punkt. Så vi har sagt 15 minus 10 over 4 minus 2,3, og det giver så 5,56 meter per sekund. Det vil sige, farten mellem de 2 punkter her er 5,56 meter per sekund. Og vi skal så beregne accelerationen, og for at gøre det, så skal vi have endnu en fart. Så vi har beregnet farten mellem de 2 næste punkter, og den kommer så til at hedde 23 minus 15 over 5,1 minus 4.
og det giver så en fart på 7,27 meter per sekund. Og det passer jo ikke helt med farten, vi har der, fordi farten, vi har over til venstre, det er kun gennemsnitsfarten. Og vi kan se, at punkterne ikke ligger på en helt ret linje, så det passer udmærket. Vi har så beregnet accelerationen ved at sige delta fart over delta tid. Og det giver så 3,94 meter per sekund i anden. Det vil sige, at den grønne person her accelererer med 3,94 meter per sekund i anden på det punkt her. Det samme har vi gjort for graf 2, og der fik vi den første fart til at være 6,67 meter per sekund, og den anden fart til at være 4,53 meter per sekund, hvilket ikke afviger ret meget fra gennemsnitsfarten, som er 5,26 meter per sekund. Og accelerationen for de punkter, vi brugte på graf. Den røde graf, den var 1,57 meter per sekund i anden. Så vi kan konkludere, at den grønne person her accelererer mere end den røde person på visse punkter. Og den røde person løber med tilnærmelse på med en konstant fart, fordi punkterne ligger med tilnærmelse på en ret linje.